Så skal vi lige hjem igen til Danmarks Radio, ja. Fordi at let Eurovision-nyheder er der dog på tapetet. Mm. Datoerne for næste års show er blevet rykket. Det er jo interessant nok og vigtigt nok. Ja. Lad os se på det. Oprindeligt var datoerne allerede på plads for Eurovision Song Contest 2014. Men nu har DR i samråd med EBU rykket hele muligheden en uge frem, således at finalen afholdes lørdag den 10. maj, mens semifinalerne afgøres tirsdagen og torsdagen før. Vi har forsøgt at finde en dato, som passer både de byer, der i øjeblikket dyster om værtskabet, og som samtidig passer vores europæiske naboer. Det siger Pernille Gårdbo, som er DR's eksklusive producer på Grand Prix. I danske medier skaber ændringen fornyede spekulationer om Herning som værtsby. Den hollandske violinist André Rieu skal nemlig optræde i boksen den 15. maj, og med den nye dato for Grand Prix-finalen er der pludselig hul i kalenderen, hvis DR altså vælger Herning. Fra udlandet skaber de nye datoer blandt andet jubel hos norske NRK, der dermed undgår et sammenfald med nationaldagen den 17. maj, der traditionelt er en stor festdag i Norge. Ja, resten 10. maj. Ja. Sæt et stort fedt kryds der. Ej, vi skal jo nok bemærke det. Det går nok ikke vores næse forbi. Dagen, ikke? Men altså lige en uge frem i forhold til de første bulletinger. Ja. Og det betyder jo så, at Grand Prix jo sådan datomæssigt nærmer sig de gode gamle dage. Hvor jeg kan da i hvert fald huske fra 80'erne og sådan 90'erne, at det var altid starten af maj. Ja, eller sidst i april. Ja, at der var Melodi Grand Prix, og ja, nu rykker vi det hele lidt frem igen. Ja, og der er sikkert en ret afgørende årsag til det hos DR. Det er jo sådan en meget spredhavlsudtalelse, de kommer med her, hvorfor de gør det. Ligesom for at sikre, at alle parter kan være med, og potentielle værtssteder også kan få kalenderen til at passe. Ikke? Mm. Men det er jo også ligesom rygtebørsen, som ligesom får pustet nyt liv i her. Ja. Fordi det er jo netop mange tænker, som vi også nævner, jamen er det her fordi, at Herning kan ikke få det til at hænge sammen med deres koncert med André Rieu? Mm. Nu er der pludselig hul. Og nu er der lige pludselig tid til det. Og som du har også været inde at sige inde på scenen på deres hjemmeside, ja. Der er et kæmpe gab i deres kalender. Der er, ja, med de nye datoer er der rent faktisk mulighed for at holde Grand Prix nu i Herning. Ja. Der er ikke nogen arrangementer i det tidsrum. I halvanden måned. I halvanden måned. Det er jo bemærkelsesværdigt. Ja. Men det kan jo også være, fordi at boksen netop bare holder muligheden åben. Mm. Altså det betyder jo ikke, at Herning bliver valgt. Nej. Men de har da en god chance stadigvæk. Det må vi jo, for mig at se, så er den fuldstændig 50-50. Ja, det var altså, vi var inde på sidst. Ikke? Ja. Så hvornår bliver det? Hvornår bliver det her valg truffet? Jamen altså, der måske går... kender vi resultatet i næste udsendelse. Ja, det sagde vi også sidst. Ja, gjorde vi det? Ja, det tror jeg faktisk, okay. Men hvis vi nu nævner, der er der sikkert nogen, der er på sommerferie nu, der lige skal nå at komme tilbage, og måske ikke lige kommer tilbage inden for en måned, og så kommer der en eller anden fin pressemeddelelse kl. 10.03 en eller anden tirsdag formiddag, med en ret god nyhed, stor nyhed i hvert fald. Og bare lige for at nævne værter, dem mangler vi også lidt. Har du nogen... Kan du slukke nogle favoritter ud? Lige bare sådan bum. Ja, jeg tror, Louise Wolf skal nok få den ene. Tror du det? Ja. Hende har jeg også som en lille favorit. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Hun spiller lidt det sikre kort. Mm. Og det er jo ikke, hun er ikke kedelig eller noget som helst. Nej. Men, nogen, der vil påstå. Men hun er i hvert fald meget sikker, og hun er meget rutineret. Ja. Og så en eller anden flosset medværtinde måske også, som er måske ikke lige så pæn og stilren, som hun er. Mm. Lidt mere flosset i kanten. Måske. Nicolai Likos? Kan ske, ja. Det kan være, ja. Mm. Men altså, vi går op i en duo, altså svenskerne toner det jo ned med én vært, det fungerer sådan set udmærket. Jamen, det tror jeg ikke helt DR-format over, måske. Jeg kan ikke helt forestille mig, men jeg tror, de vælger det sikre, som vi også har set det mange andre år. Ikke? Lad os nu se, hvordan vi bliver meget klogere senere på året. Ja.